Hej og velkommen tilbage. Det er blevet tid til efterårets og vinterens skuguide fra Gardenia på Frederiksberg. Husk, de også har en fantastisk webshop, så alt det, jeg viser dig her, kan du også finde på nettet. Jeg plejer tit at snakke meget om sko i forhold til kropstyper. I dag vil jeg hellere vise dig tendenser, altså nogle af de snuder, nogle af de farver, nogle af de pyntninger, der er på skoene her til efteråret og vinteren 2018. Så vi kan bare lægge ud med det allerede. Jeg har her valgt, i stedet for at vise dig en lang, slank sort støvle, så viser jeg dig en brun. Der er så mange farver i modebilledet i år. Brændte orange, pink, røde, gule, grønne, alle mulige efterårsfarver, som er mindst lige så smukke med et par brune støvler til som et par sorte. Så hvis du skal investere i nye støvler i år, og hvis du lige kigger på din skohylde, så kunne det godt være, at det gik op for dig, du egentlig manglede et par brune. Se, de her er fine og slanke, men det er ikke sådan nogen, der sidder helt klistret til benene. Der er lidt luft herop. Virkelig flot, kraftig hæl. Mange hælene i år er lidt 70'er inspireret. Det vil sige, at nogle af snuderne er blevet helt runde, og andre snuder er blevet helt spidse. Den her lidt runde og chunky snude er rigtig god til alle jer, der har runde former. Så behøver jeg ikke sige mere, fordi det kan både være kurvet, og det kan være oval, og det kan være dråbe. Men jer, der har former, babser, røv, talje, alt det, I er rigtig gode med ting, der er runde. Okay? Og derfor vil den næste støvle forvirre dig. Fordi denne her har jo en spids snude, men den har alligevel en chunky bagstykke, og det er en meget, meget flot, slank ankelstøvle. Der er så meget cowboy western tilbage i modebilledet, og det kommer selvfølgelig også til udtryk i skoene. De her støvler er mega fede med nogle bukser nedover, mindst lige så fede med kjole til. Hvis du har læderleggings, ruskinsleggings, tætte bukser, så lad være med at trække dem ned over ankelstøvlen. Lad dem falde lidt tilfældigt herop, så der er en fræk overgang fra noget stramt ned til noget, en stram støvle. Der er ingen undskyldning for den her hal. Alle kan gå med den, og kombinationen af det gule og det sorte er bare virkelig meget op i tiden. Og så er det også med til at give slanke fødder, så hvis du for eksempel har store fødder, så er det rigtig smukt at tage en støvle, der har en farveafgrænsning, og som ovenikøbet er lidt snake. Den her dur til alle kropstyper. Hele Dr. Martin har jo været tilbage længe, og der er selvfølgelig rigtig masser af andre mærker, der leger med det. Jeg synes personligt, at den her er slankere og smukkere end en almindelig Dr. Martin, men du kommer ikke udenom Dr. Martin i år. Det her er fra Gardenia selv. De har så bare valgt at lave den mere pyntet, mere detaljer på. Denne her egner sig klar til en, der har noget volumen på overkroppen. Hvis du er alt for lang og tynd, så bliver du simpelthen endnu længere og tyndere og klumpet i bunden af det her. Så den her giver en god modvægt til dig, der har lidt på til gården og gaden. Men samtidig, hvis du er høj, og du har bryster, og du har former, så det handler ikke om højden, det handler mere om volumen på din overkrop. Lydlås indvendigt, så du skal slet ikke tænke på at spænde og åbne alt det der. Derimod vil jeg sige, at sådan en her, lidt ala den anden, men ude af pynten, super smuk til dig, der er lang og bony, lang og atletisk, lang og cocktailglas. Det gør noget godt og slank for din krop. Det bliver ikke klumpet i bunden. Du bliver samtidig heller ikke bredere af det. Smuk og tæt i anklen, god til sorte strømper, også god til farvede strømper, hvis du fx har farvet tøj til. De her to er mine to mest forskellige bud på ankelstøvler her til vinter. Begge to rigtig gode til alle kropstyper. Blandt andet fordi de bliver skåret det rigtige sted på anklen. De har begge to lidt rundede snuder, den her mere end den. Den her har en væsentlig højere hæl. Der er en lille smule plateau inde i. Den her har en væsentlig lavere. Lidt mere rå og western med alle de sjove spænder på og noget guldnitter. Den her har kun lidt guldnitter oppe i kanten, men stadigvæk klassisk på en fræk måde. God til både bukser og kjoler, så dem skal du også bare hoppe i. Så vil jeg afslutningsvis vise dig, at det her snake virkelig er kommet for at blive. En meget spids, en langt rundere. Her går snaken helt ned på selve hælen. Her har de lavet en chunky sort hæl. Kan du se, der er meget stor forskel i udtrykket. Den her egner sig til dig, der er spidsere. Det vil sige slankere, højere, mere bony, mere skulder. Ikke så rund. Den her er rigtig god til dig, der er rundere. Må hende her så ikke bruge den her? Jo, det må hun gerne. Må den her gerne bruge den her? Helst ikke. Der er masser af andre grønne snake i den her sæson. Men hvis du er rund og har mere volumen på overkroppen, så er det faktisk rigtig smukt, at snaken fortsætter helt herned, og du får lidt mere hæl på. Derudover er der jo masser af stiletter, og der er masser af hyttesko, og der er masser af andre tendenser. Men det her, det var lidt omkring vinter- og efterårsstøvler til dig. Så det var min vinter- og efterårssko-guide for Gardenia. Jeg håber, du har nydt den. Ha' et dejligt efterår.